Hvad så sammen, og velkommen til endnu et goofy gameplay. Så. Okay. Så det er fandme... Så satan. Så det er sømmet i bund. Hvorfor rider du på en hest? En... Hvad satan? Det er nice. Er en cowboy. Holy. Very nice. Skal jeg tage fat i ham her? Okay. In the ball. Tog den til hen. Hvor er den? Right here. Ja. Yeah. Lift the ball up. Right. Box. Yeah, yeah, yeah. Give it a suck. Jeg har faktisk allerede spillet det her map før, så det er faktisk lidt chill. What I would do to be that man, Kini. Okay, Emil. Oj. Åh. Whip. Oj. Åh. Hov. Okay. Skal jeg med den her? Hvor form? Wow. Okay. Ui! Nej! Kan man tage fat i den her magnet? Åh, lad os stoppe. Jeg forstår ikke, hvilken vej den skal hen. Ej, holder I hånd? Slip min hånd! Slip min hånd! Jeg tror, vi skal åbne den her først. Efter du er bare helt fucked. Hvad så her? Oh. Jamen, den skal åbnes først. Jeg kan ikke gå derind. Så der er måde at åbne den på? Jeg kan ikke komme herover. Ui! Okay, jeg har fået en bold i hvert fald. Already played. Ja. Yeah. Ui! Hey, one ball in place. Nej. Hvad fanden kan man så? Så skal man herover, jo. Jeg tror, vi skal have en til at holde fast i den der magnet der. Det tror jeg ikke. Og så skal de sænkes op på den der platform, der lige heroppe. For ellers skal vi komme herop. Ja. Yeah. Ildrag, gør du det? Yes. Yes. Kan herover, ja, så hopper jeg op og holder fast i magneten. Se, skæld, gutter. Nej! Se, gutter. Du skal sænke den, ildrag. Hvad fanden gør det? Nå, sådan der. Vi tager fat i den. Åh, for sent. Hvad er du laver med det her omvendt? I am Spudomun. Det virker sgu da, det her. Ja, så skal du hejses op, Jodris. Seriøst, jeg er så snørtet, altså. Det er sindssygt. Yes. Hør her. Er man genial? Genial. Ja. Nu har jeg så lige op her. Hold fast for satan. Ja. Ildrag! Ja, vent. Bare lige. Hvorfor hænger du stadig i loftet? Jamen, prøv lige vent. prøv lige vent. Ja. Har jeg så i gang med noget meget vigtigt her? Jeg kan ikke rykke den mere derovre af. Hun lige svinger dig, Jonas. Kom nu. Fuck, laver du derom? Jeg er sgu da i gang med at svinge mig derhen, mand. Okay. Okay, Ildrag, kan du sænke den her? Ja, yeah, men lige. Eller Jonas.
grine. Fuck. Gør du, Jonas? Hvorfor har jeg så klistret hænder? Nej! Ej! So close, yet so far. Fuck. Hvor svært kan det være? Don't fuck, fuck me backwards. Go only do sideways. Tænk den for helvede. Jeg kan få fat i den. Så går det ind i. Sick. Thank you. Ej, hvorfor kan jeg ikke få fat i den? Vi skal sænke den. Sænk den. Grib den nu. Sænk den. Den kan ikke komme længere ned. So small. Ja, jeg tager tilløb. Ja, kom op. Helvede. Ja, du kan heller ikke, Mr. Smartass. Okay. Så. Op med os. Så. Kom du nice, hear us up. Hvad? Vi mangler en til hear us up. Jo. Det gør du, Jonas. Det tror jeg ikke. Jamen, jeg kan ikke finde at kigge mand. Det er fordi, du skal op. Begge muskelknapper ind, og så kigge op af, så kan du din arm op. Så tager du fat. Hvad fuck laver du? What the fuck? Oh. Oh. Men hvor kan jeg sige, okay, so your job is to make this goofy bored ass is nice around. Hvad fuck? Det er fordi, der er for mange, der har på den, tror jeg. Prøv slip mig. Ja, slip barnet. Hvad? To ting, jeg skal lige finde noget. Det er ikke... I må lige klare det uden mig. Okay. Hvad gør man det her? Indstillinger. Den er ikke kommet længere væk. Han kan svinge sig. Okay. Ja. Ja, jeg møder lige to ting. Kan du svinge? Sving. Ja! Hvad skal jeg her? Når skal jeg trække? Træk i håndtaget, Kronk. Hælder jeg sig fast? Perfekt. Fuck, den er bare boing boing, den der. Real. Fuck det, jeg spiller. Jeg spiller i spillet, der hedder Human Fall Flat. Hvad er det? Hvad er det, Jonas? Nu hopper jeg på, at du er klar. Ja. And its name is John Cena. Han der. Så er det bare nede i midten. Hvad er det? Så var man af kun gutters. Så, hvad fanden? Eller hvad? Nej, den der knap her, kan man ikke slukke mig ind i den? Tror jeg ikke. Jo. Kan man ikke? Smart. Ja. Og så frej med. Kom. For helvede. Kæft. Hvad fanden sker der? Very nice. Kæft, man. Jeg hurtigt herinde på slæb. Hvad laver hun? Ja, hallo. Hvad laser? Mere laser. Hvorfor hiver du mig i patten, mand? Jeg ved det ikke, bror, mand. Yeah. Today, I'm gonna do this.
Wait in the holy shit. Holy moly. What the fungus? Up here. Jeg tror jeg skal den her vej. Oh. Yes. And then jump. Yeah. Holy shit. Ingen gravity. Shoot me. Kan man så skyde en over? Mm. Øj, for helvede. Der står 1, 2 og 3, så jeg tror vi skal op på den der 1-platform først. Jeg vil lige finde sådan en hjemmeside først. Så. Jonas, hopper du op? Jeg er klar til at blive launched. Ja. Nej, jeg gør det. Hun flyver. Jeg flyver. Du er gået for langt, Mr. Streamer. Næh. Forkert du er. Men der er jo heller ikke nogen bold deroppe. Vi skal op og have boldene først. Det tror jeg ikke. Jamen, så flyver du bare afsted. Okay. Hej! Weehoo! Nå, så vender vi den. Okay, Yes, today, hop op. Men jeg skulle ikke engang komme ind til de der bolde der. Hvordan kommer man ind til dem? Prøv at se derovre, se den der knap derovre, den røde knap. Det map her, det er forvirrende. Yes. Vi kan også godt tage et andet map, hvis det er. Sådan en, der er lidt mere chill. Det ligner bare sådan en portal map, det her. Lad os tage et andet map, det ser lidt skøjt ud, det her. Det andet spil, det går, det er jo sjovere. Sådan noget, Ja, okay. Ja. Jeg burde det. Men det var den sidste kode, jeg ændrede dig til. Nu har jeg ikke lige mute, så jeg ser det ikke lige. Jeg ved helst ikke blive hacket. Nå. Hugger man. Okay. Der er Forest. Jeg ser Forest. Du ser Forest. Der er også, ja, Forest. Vi tager Forest. Forest. Har vi spillet den? Nej, det har vi ikke. Wow! Whee! Ruff. What the fuck? Wuff. Hvordan kommer du så hurtigt op, mand? Move your asses. Det er bored. Selvfølgelig kan den komme hurtigt op. True. Very nice! Hey, der var. Hey. Kan du ud af det? Hvad mener du? Jeg tror bare, den ikke er autoriseret. Hmm. Det er typisk ruk. Det var lort. Fuck. Ha! Suck it. Åh, oh, for helvede, den så faldt dig. Kom så. Kom her. Time up! Jo, fuck os! Ej, nej. Oh, fuck's sake! Idioter! Okay. Yeah. Yeah. Kom selv for helvede. Speedrunner. Speedrun. I lum. Jeg skal bruge min backbookskab. Nu passer du på! Så gør du bare det, jo. Hopfløs, jeg for helvede. Kæft, du er hurtig, mand. Så. Skal vi rive den? Rive den af? Hvad fanden? Humst, det er humst. Så skal vi sikkert noget hernede i. Øj, der er en kasse. En kage. Kan vi komme hernede i? I know. I know, Jeff. Tag kassen. Jeff, Jeff. Så kan vi komme herop. Fut dig for helvede. Now, today, jump up. Fut dig for helvede. Hey, yo! Det er du god til. Oi! Fuck! Fang en speedrunner. Nej, jeg kan ikke se mig selv. Ja, det er ærgerligt.
Nej! Ej, for helvede. Stop med dig, for helvede! Hvad sagde han laver? Ej! Kiss lip. Oj! Wicked. Nej. Nej! Nej! Kom her! Kom her! Nej! Let go! Let go! Hiver dig i håret, mand! Ja, kom her! Nej, stop! Nej! Du kan glemme det, kan du? Nej. Fuck! Nej, hvad laver du? Hvad laver Fire Dragon? Jeg prøver. Fuck, jeg dør. Det skal meget nemt. Nå, vi snakkes. Okay. Så. Så nu kan jeg noget her. Det kunne jeg ikke. Ja. Den er ja, det virkede. Det var så lidt. Nå, der er du. Oj. Okay. Oj, oj ja. Buller man. Hallo, I skal lige vende, ikke? You mad? You mad? Yes. Yes. Can you fit through the hole? Nej! What are you saying? Kan I komme igennem det her hul? Kan man godt, ja. Kan man det? Man kan så også bruge den her. Fuck, er sjovt. Skal vi sikkert herop. Ej. Altså, hvis vi skubber den. Så skal jeg... I know. Vi skubber den anden vej, kom. Hvad hedder det? For satan! Alright. Der er kryds på. Ej, jeg sidder fast under. Mean? Stop! Stop! Træk i mig. Træk for satan. Træk for helvede! Det er fandme god, den her. What now? Yeah. Så er der sådan en Darth Vader her. Darth Vader? Ja, det virker sgu da Darth Vader, mand. Jeg tænker, at den skal herop, så vi kan komme op på den her sten der. Sten. Og på den her sten. Ja. Nej. Det er ikke meget smart. Det kan ikke. Oj, den kan åbne. Hvad fanden? Ja. Yes. Der er skumfidus her. Og marshmallows. Der er en ladning hernede i. Kan man lave en fakkel ud af den? Jeg tror, vi skal have en til ledning. Gudderne. Jeg tænker, hvor den er til. Den kan ikke brænde. Dø. Fuck off. Vi skal have den røde ledning, der ligger deroppe. Look at right there. Det skal bare væk. Der. Og så skal vi have den blå ledning her. Hvor har vi den her? Den er her. Den skal ind i Darth Vader. Plug it in. Yes. Så er den. Nej, det er forkert farve. Fuck. Ud med dig. Forkert af farve. Sådan. Shut the hell up. Jeg arbejder. At jeg arbejder. Weed. Det er det forkerte farve. Det er det forfærdeligt sted. Det er det forfærdeligt.
Det er forkert. Pal. Pal. Prøv den, du skubber sig over på skub. Ej, hvorfor kan jeg ikke komme op? Jeg er så fat. Skub den nu, kom. Så skal jeg, nej, ikke så langt, ikke så langt. Nej, stop. I'm stuck. Jeg prøver bare på noget andet. Jeg prøver på den herovre, måske. Nej, det kan man ikke. Hvorfor er det, jeg kan komme op med min fede røv, altså? Ildrøv, kan du ikke lige skubbe mig? Du smelter fed, mand. Giv mig op. Jeg kan heller ikke se en skid, den står under, så jeg... tag fat i mit hoved. Sådan der, sindssygt. Nå. Skal vi derop? Nej, men jeg tror, vi skal over på den anden side, måske. Jeg ved fandme ikke, hvad vi skal her. Prøv at gå herop. Nu er jeg lige mastermind. Det er det eneste håb, vi har tilbage. Hvor er den fucking ledning der? What was it? Der er sådan en kryds der på. Nej. Ja, ja. Okay. Ej, fedt. Ja, ja. Gå over til... der er fedt igen. Og helvede. Jeg har en boks her. Den røde ledning ligger heroppe. Sindssygt. På klippen. Den skal vi have. Den skal nok ned på den her og ned. Ja, og så kan vi komme op her og så... Woo! Ikke? Ja. Nej, den må ikke gå ned! Den må ikke gå ned! Satan. Vi kan bare tage den op igen. Det er fint. Det kan vi ikke. Jo. I slet fejre! Sigt den. Den sidder fast. Umuligt, den gør. Luft den op. Ja, fordi vognen også sidder fast. Lad os trykke vognen væk. Jeg tror, jeg sidder fast. Ja. Det er skide godt, det her. Det var sådan her. Jeg sidder fast. Ej. Hvorfor er kassen fast? It's stuck. What jeg bliver rykket på den. Nej, ikke over. Sådan der. Okay, sådan der. Okay, så. Jonas. Pony. Nej, ikke op. Så ender du med. Så er det bladet. Skal den herop? Vi skal have kass. Ja. Hvad laver I to? Bøser derovre. Hvad helvede? Bøser rundt. I har en fandme gas derovre. Kan du trække den op? Men hvis du kan løfte den op. Prøv at stå stille. Det kan man kan. Jo, bare kig ned, og så kig op, mens du holder fast på den. Ja, sådan her. Ja, jeg har den. Ja, tak. På den anden side. Det er lige meget. Kom nu op med dig. Der skal nogle flere, der trækker op, tror jeg. Ja. We need more people. We need... Yes. Bare skubbe sig nedfra. Fat af. Nå, det er sgu da fordi, jeg holder forkert i den. Pigget. Sådan der. Okay. Løft op for helvede, Ildrav. Jamen, jeg prøver. Sådan der. Perfekt. Det er bare ikke for langt. Sure, shoot dig. Nu skal den ikke for langt. Fuck, den røv der. Holy. Så. Jeg tager den. Hui! Ruff. Wuff. Øj, mig også til fat. Jeg har ledningen. Nå. Åh. Hun er selv der. Han penis. En buttplug. Sæt ild til strøm til.
Ja. Plug the theater in. Oh fuck. For helvede, lav. Jeg kan ikke få den ud. Ja, okay. Vi skal køre den længere frem. Vi kan få den ind i den anden. Hej, JK Gaming. Sådan der. Jeg kører den længere frem. Skal jo trække den for helvede. Den skal længere frem. Hvad for helvede, nu kom den ind i den blå. Sådan der. Han er kommet ind i den blå. Fuck. Darth Vader virkede. Diffen Daffen. Diffen Daffen. Ui. Fender vi. Minecraft. In real life. In real life. Oi, what's your Snapchat? Er der noget, man kan smadre? Time for whack. Strix. Quick. Oh. What you doing? What is this? Holy. Oi. Hej. Oi, der er et batteri herovre. Hvor foran? Der er en elevator herovre. Du skal ind ad den der ilddrag. Jeg har sådan en batteri ja, her. Sådan. Yes. Oj, wrecking ball. Nej, jeg kan ikke nå det. Jeg skal vi herop. Bare falde ud over kanten eller noget, så kommer jeg herop. Jamen Jack, der er der din elevator derovre. Kan man tage den? Jeg tror jeg. Hør så ild lav. Snur den rundt for helvede. Så må jeg trykke på knappen. Time to spin and do this. Yes. Hvad fanden? Oh fuck. Så for satan. Så for satan. Det er du ringe til. Bliv ved. Oh fuck. Fuck. Nej, men det er ikke om. Fuck. Den skal trækkes, så det er bare den her i spin. Nå, så må du hænge der, ikke? Ja, det er fint. Så hænger jeg selv her. Spin that shit. Hvad sætter den i spin? Nu venter du, jeg tror lige vi skal vente på de andre. Sæt den i spin derovre. Til højre. Åh satan, jeg flyver. Hænger over til højre. Du kan hænge herude med sådan midlertidig. Okay. Kan det? Du går ned og finder på et eller andet. Nej, du kunne. Prøv at komme ud til dig. Kæft, det er genialt, mand. Nå. Ja, ja. Banan. Lol. Lolleren. Sjoveren. Hvad er det dog for noget træls tidsmanden snak, du snakker om? Let me in. I have wife and kids. Let me in. I what have wife. In kids. I need boobers and vagina. Please send bobs. I request bobo and vagono. Vagono? Vagono? Så! For satan. Nu er der gang i den. For satan! For satan! Om der skal batteri i kranen. Jeg ved ikke, om der er det der nede fra... Vi skal prøve at rydde her og skubbe vognen. Yep. Jeg tror, vi skal have den her. Yes. No. Så var det besvært. Jeg tror vi skal have den der. Wink. Fuck, det er så dumt det for min skærm. For satan. Og for satan. Nu kan jeg godt nå det. Ja. Jeg er så sindssyg. Jeg er verdensmester jo. Det er den anden vej. For helvede, godt os. Godt os. Godt os, vi kan lave akrobatik herude. Jeg tror så ikke, det er meningen. Jeg hænger i en lampe. Nå. Sæt bliv hængende! Jamen, jeg hænger. Nej, det kan jeg ikke sgu ikke nu. Jo, den der. Så, nu kommer den.
Nej. Ja, vi okay. er over på den anden side. Er det der? Ja. Hvad fanden? Åh, nu du... Ej. Benis. Hej, Hildrag. Fan. Det er simpelthen completing sidequests. Det map her, det er fandme goofy. No! No! Don't let go. Only means the sun when it starts to snow. Body fame. Bliv stille. Oh well. Only know you want when you meet him. Only meet him when you need him. Only know you know him when you need him. Whee! Det er fast, ja. And then you never know. Hvordan har Emil kun 9 stemmer? Ja, jeg har mange flere i mit hoved. Altså ikke. Godt lom. Fuck, man. Jeg er da bare boing, boing. Slim, slam, slum, slim, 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 slam, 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 slam. Ej, for helvede. Hvorfor sidder jeg fast her i revnen, altså? I rev? Nej, i revnen. I rev. Jeg sidder fast i rev. Ui! Det var meget farligt for den lille pig. Meget lille pig? Jump. Meget var... lille pig. Hold da op! Ja. Det var impuls-tanke. Lille pigge på 7 år. Stop! Nej. På 7 år. Jeg har ikke set den. Nej. Lille pigge på 7 år ønsker sig pigge i mundkort. Go away. Hørte dig for helvede. Jeg var på toilettet og slog læppen... hårdt ned i fissen. Jeg skulle på skedestuen. Åh, pæk sæt. Fejre slår mig som typen, der ser familien på ryggen. Det er faktisk mere Emil, der gør det. Og så bliver jeg tvunget til Emil. Stop! I slip! Ilddrag! Væk. Du ser ikke gammel nok, der gør det. Pur flip! Hvad skal man have? Slip mig. Klip mig. Yes. Godt, Jonas. Ui. Træk mig. Ja. Skal vi skubbe den? Jeg tror, vi skal have kæden af kæden. Åh, vi skal ud og flyve. Vi skal have den der, og så skal vi have den væk. Så kan den sidde og spænde fast. Take the chains off the thing. Yes, we need to jump onto the thing. Get the chains off the strings. Things. Åh, det er... For den af. Oj! Oj! Riv i mig for helvede! Riv! Ja! Den er af! Så er det bare at trække. Fuck you! Så den der kæde, den er ikke lige helt... Kæden er ikke helt hoppet af endnu. Så holder du bare fast i mit hoved, mand! Mækker bare nakken. Hvad fanden? Hvad satan? Hvad satan? Den her kæde her, den er altså stadig i fuld lov. Jeg hænger. Things. Den skal lige rundt om. Jeg hænger i kæden. Den skal lige rundt om. Fing. Have to go around, you know. English. Gutters, yes, vi skal rundt om. Ja. Oh, for helvede. Nej. Oh. Jeg tager den op igen. Hvad fanden foregår der? Nej, for helvede. Prøv at se. Nu hopper jeg op og trækker dig. Prøv at stå stille, for helvede. Hopper her ned. Ja, sådan der. Åh, for satan, så er der gang i den. Kom nu. Det er Goofy-spil igen. Goofy-er. Hvad skal I med det? Period. Oj, så. Nu går det hurtigt. Ja, vi skal bare op. Jeg har brugt det til at flyve med. Ej. Rebozos. Get over here! Get over here!
We need that. No. Oh, nuts. Not the wagon. Nej. Ej, Jonas, kan du ikke lige trække mig op? Bozo. Ja. Nej, den respawner, gør den ikke. Gør den, gør. So bad. Kan jeg få fat i de her? Fuck. Oj, oj, det kan jeg. Oj, det kår jeg. Hvad skal jeg? Hvad? Body flame. Jeg kan komme mig op herfra. Jeg kan ikke bare hoppe ned. Get your fat ass up there. Stop! Hvad? Dreng, hvad helvede, dreng? Hvad gør der I bare herovre, hva'? Jeg er stuck. Nu tager jeg fjollemidsen her. Hvad skal bruge der kabel til? Der er en kabel, der er fruet herovre. Hvor? Herovre ved huset. Mit hus? Mit hus, mine træer. Nej! Øj. Øj. Man løber det her af. Ja, det kan man. Ui! Hvad? Kom da stille. Hys. Så. Der er elevatoren. Så skal vi ned og have den der lille klump, der var dernede. Pull it through it. Hvor er klumpen? Den har jeg sat i spænd der. Han sagde ej. Nej, det er skæm now. Mange tak for det. Ej, fuck. Kan I få elevatormissen op? Ja, ja. Jeg er lidt anspændt. Fuck you! Ej, hvor satan, I kommer ned nu. Gutter. Hvad helvede laver I, mand? Hvad er den? Så. Tryk på knappen. Nej! Så hvad? Yes! Ja, okay. Sæt. Hang on down there. Ja, meget. Ja, okay, fuck. Hvad gør vi her? Hvis de falder ned. Hvor dårlig. Hvad er det for en ånd? Hvad fanden laver I? Firejong er lidt presset. Bare er det vildt hernede. Hvordan kommer vi op igen? Det kan jeg ikke. Jeg er lidt presset hernede. I sidder der fast. Pull me out of here. Jeg hjælper jer. Kan du hive mig ud? Nu tror jeg var knappen. Hold fast i mig, sådan at... Ja, ja. Shit! Hvor er Drinken lidt mast? Hvad gør vi? Hvad er det? Ah, nej, nej, nej! Slash ud. Nej, du kan sgu ikke bare hive den ud, mand! Jeg skal da med! Den kører op og ned hele tiden. Lige du stadig rulle rundt derinde. Kan du ikke... Næste ligger stadig fast. Load... Næ... Jeg ved det ikke. Det er converter, det her. Hvad fanden er det så? Nej, nu tog jeg nu holdet. Hvordan får slangen ind i hullet? Hvad er spørgsmålet? Hallo, gå nu ind i hullet, mand! Christian, 1000 times. Jeg ligger jo stadig her, tror jeg. Nej! Nej! Don't let go, Jack! You down? Nej! Ej, abekatten! Ui! Abekatten! Ja, det er jo pænt fuck, det her. Nej, hvorfor? Kan du ikke... Prøv lige at hive mig op, jeg ser fuldstændig krull ud nu. Kan du ikke prøve at trykke escape, og så se, hvad der står? Load checkpoint. Ja, prøv det. Ja.
Ja, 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 så kom den flyvende mand. Stand still over there. Som en lille bitte mis. Okay. Fuck off. Nå, nu ved jeg ikke. Parkour, parkour! Hvad laver du? Vi skal ud over kanten, mand. De har klar level. Nå. Ej. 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 Nå. Low checkpoint. Hov. Hvad sker der? Det er åbenbart, når jeg trykker low checkpoint, så låner vi alle sammen. Du er sgu da dum. Hvad fanden er du så til mig? Kom og fanden med her, mand. Du lukker bare røven, gør du. Jeg fanden ringte og snakker sådan til mig, du. Du er fanden ses. Du skal fanden ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Jeg slipper nu. What? What's going on? Sjømmet i bunden. Sjømmet i bunden. Nej. Det kan være, man skal bruge den her istap. Isklump. Iced out, man. Shee! Pure... Den smelter! Den smelter! Pure ice. Melding. You need to be fast. Shee! Pure ice, man. Oj, man kan tage den her, og så kan man lave skygge. Nå. Ah, that's pretty smart. Tror du det, man skal? Ja. Jonas. Am for helvede, I fucker det hele op, jo. Jeg vil få ny designing. For helvede. En eller anden fikser den her, jeg gider ikke holde den mere. Jeg kommer. Kræfter mig træt af den. Jeg solgte den begge to. Så hvis du holder den ene eller anden. Men hvor kommer solen fra? I don't know, Jeff. Kommer fra jeres ryg. Nå, herovre fra. Den side. Nej. Den anden side. Det er helt ravn, du giver fucking slip. Okay. Tak. Venten. Det er jo ikke det, der skal... For helvede, den smelter. Hvad? Sådan der. Ja, det er skide godt, det der. Men den smelter stadig. Lorter i sted. Er der noget ind i huset? Jeg kan ikke bare være, man skal lægge den ovenpå. What the f... Så slip mig dog. Slip, ildrag! Ej. Okay. You need to... Oh shit. Hey, yo! Åh, akrobatik og sådan noget. Og du har... Ej. Kan vi ikke sgu da? Det er mig, der er genial. Fej fedt. Way too smart. Skal vi lige fuck isterning op nu? Ja. Jeg kan ikke komme op. Fat ass. Pull it. Okay, kom her. Okay. Hiv i mig! Ja. Hiv fra jer. Ui! Mangler Jonas? Nej. Nej! Så! Sjømmet i bund! Nej! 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 For helvede. Nej. Så. Og sådan. En kast. Det er fandme noget af en varm ispind. Oj, der er en kæmpe ismand. Ja, ja, ja. Enis. Stop! Det brænder. Meget flot. Hvad skal man dog med denne mand? Hvorfor er det hans boller? Hvorfor ikke? Real. Real and true. Those gribbers on those balls. Yes. Get those gribbers away! Yo! Get off my head! Get off! I'm stuck with this shit. What the fuck? Skid mig hovedet, mand. Ja. Jump onto us.
Der er en, der er blevet professionel der, hva'? Jeg er professionel. Er det John Cena? Nej. What the fuck? Nå. Ja, ja. Nå. Uff. Gal, men det er Spider-Man, vi har med os. Hvad for satan? Bibbidi wap thup. Zap zap. Ej, idiot, man. Jeg skulle ikke gøre for, at din ratio er så stor. Jeg er bare fyldig. Ja. Okay. Idiot. Oh, din døde mok i nød. Kom så. Din... Oh, din ork i nok. Næ. Kæft dig. Fuck. Ja, ja. Din ork i nok. Tre her. Nej. Nej, kom nu. Nej. Du skal ikke trække mig ud over. Nej, du skal ikke trække mig ud over. Jeg hænger fast. Jeg kan slippe på mig. Ui. Nå. Nej. Hvorfor fuck løbte du ud over? Lige da jeg er blevet savet. Så skal jeg bare dø. Kan man sige. Hvad står... Jeg tænker, der er noget færdigt. Øj, for satan. Hvad sker der? Og vi skal ind i huset. Så ikke man kan. Jo. Jo. Vi skal rykke den der blæseren. Satan. Oi. What's in here? En tunnel. In the hole we go. Yeah, boy. Over here. Nice. Nemt, man. Nice. We did this. Easy. Hvor var det, vi læste på? Så kan jeg spille noget andet. Tag game. Ja. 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 Okay, hej.